Det er, at hvis ikke verden er med dybde og gåder, og kun kan spejle sig i det menneskelige, så kommer vi også meget let ud i det misbrug af verden og dens ressourcer, som vi i øjeblikket oplever. Så bliver det nysgerrighed på den måde, at nysgerrighed, at vi hele tiden skal finde på noget, men at vi standses ikke op af tilværelsen som et mysterium, eller tilværelsen som en gåde. Og det mener jeg gør en teologisk samtale væsentlig, og det gør også, at en teologisk samtale om de her ting ikke behøver at bestå i, at vi smider ting i hovedet på hinanden, men at vi forsøger på at sige, det kan godt være, at vi er uenige om nogle ting, men hvad er vi fælles om? Og det strækker sig længere ud end til det teologiske. For det er jo også ud i det folkelige. Hvis det folkelige, det er det politiske, men i hvert fald det folkelige mister sansen for dybder og gåder, så sker der også noget med vores folkelige liv, så sker der noget med fællesskab mellem mennesker. Det vil sige, så derigennem er det muligt at knytte de to elementer sammen, som jeg startede med. Det praktiske, som også har et udgangspunkt i, at der er noget ved tilværelsen, som vi ikke sådan bare umiddelbart får folk over. At der er en dybde og en gåde forbundet med det. Det kan man simpelthen møde ved at gå rundt på en kirkegård. Og det kan man møde i naturen, det kan man møde overalt. Og det er ikke en fremmed tale, heller ikke når vi bevæger os ud i landet, når vi bevæger os hen til det enkelte sogn og den enkelte kirke. Så burde det være noget, som vi kunne både være opmærksom på og fælles om. Og på den måde mener jeg heller ikke, at vi behøver at grave grøfter imellem en mere teoretisk eller refleksionsmæssig indgang til problemstillingerne og en mere praktisk og ej heller i forhold til nogle helt konkrete politiske tiltag. For naturligvis skal det også med. Man må kunne sammenkæde tænkning og erfaring og praksis og politisk og politiske initiativer, som jo også hører til det. Jeg håber, at I på den baggrund vil få en rigtig god dag her i Domsogn Sognegård, og at I går herfra måske ovenikøbet lidt klogere, men i hvert fald med en større åbenhed i forhold også til hinanden, og inspireret af hinanden til at gøre en indsats på det her helt nødvendige område. Hjertelig velkommen altså.